Hej, og det her det er gode gamle Craft PvP. Her kan du se, hvordan du får de forskellige ting. Hvis du har 600 til 2500 subs, og du filmer, får du legende, det bedste rang. Hvis du har 100 til 200, og du filmer, får du VIP, det andet bedste rang. Og herinde der kan man så se, hvordan man køber det. Og så står der også noget her. Og ja, det er en ren PvP-server. Vi har ikke sat noget ind i de her villager endnu. Det gør vi. Og jeg er ved at bygge. Det her, det er et eller andet sted, man kan løbe op for at få ting. Nej, for en chance. Undskyld, det larmer lidt, men det er over Tobias. Og så har Tobias også lige sprunget lidt creeper. Og den er bare et listet nu, det er derfor, der ikke er nogen inde. Og herinde. Ja, du er altså god til at springe creeper. Ja. Det her, det var... det her, det er VIP-rum, hvor de får lidt gratis XP og sådan noget. Og heroppe, der er vi ikke færdige med endnu, det er VIP Plus. Og hold vent. Heroppe i legenderummet, der jeg skulle lige sige noget fra VIP. Der kan man kun enchant højst i level 20, og i legenderummet kan man i level 30, og der får man også gratis XP og enchantment skilte, som vi også skriver ind på der hvor man køber det. Ja, det var alt for den her omgang. Vi ses herinde, og jeg skriver også IP'en nede i beskrivelsen. Hej hej.